I dag der skal vi lave et nyt look med Max Factor og L, og det hedder Voluptuous Eye Look, og det er fokus på flotte øjne. Og jeg har allerede taget min primer på fra Facefinity på Max Factor, og min foundation Miracle Match, som I altså kan finde nu i Matas. Og det er seriøst en af de bedste foundations, jeg nogensinde har brugt. Jeg bruger den i Golden 75, og nogle gange så blander jeg den også med Natural 50. Men dem har jeg allerede taget på. Jeg starter med at tage en concealer på under øjnene og for at lave lidt highlights. Og det er Master Touch Under Eye Concealer i farve 306. Så tager jeg min bronzing powder fra Max Factor. Are you ready? Hold me, baby. I like it when we come together. Will you let me know when you're close? Anything I got, just like Kama Sutra. Together, while the rain is falling down. Så tager jeg min Max Factor Smoky Eye Drama Kit i farve 01. Og der bruger jeg denne her til øjenbrynene. The sex is making us fly. Så bruger jeg samme farve igen, og den bruger jeg til øjnene for at lægge en base. Are you ready? Oh, baby. I like it when we come together. Will you let me know when you're close? Anything's allowed, just like Kama Sutra. Let me know. I like it when we come together. Så skal vi have en våd eyeliner, og der bruger jeg Max Factor Masterpiece High Precision Liquid Eyeliner i 01 Velvet Black. Så er det til mascaraen, og det er deres helt nye mascara, som jeg glæder mig super meget til at vise jer. Det er Voluptuous False Lash Effect. Den ser sådan her, og den har en rigtig fin bøste. Det var mascaraen. Jeg synes, den ligger super, super pænt.
rigtig, rigtig flot og naturligt. Ja, jeg synes, den er rigtig, rigtig god, og man får lange, flotte øjenvipper, som I kan se. Videre til kinderne. Der bruger jeg en rouge for mig selv. Til allersidst, så er det jo læber, og eftersom vi har dejligt meget fokus på øjnene i dag, så bliver det nude og lækkert på læberne. Så vi skal faktisk til at bruge to lip liners. Og jeg starter med den mørkeste af dem først. When the mystery accompanies her majesty, it's all affecting me, and I know I'll stay in love forever. Så tager jeg den lidt lysere farve af nude. Is confident about me. Er det sådan, at hvis man ikke er til det glansfulde, altså at have lip gloss på, så kan man jo vælge at beholde det sådan her, og så har man det her matte look, sådan lidt lær a la Kylie Jenner inspireret. Men jeg prøver den her på, og det er igen Max Factor's Color Elixir, og det er i farven 80 Lustrous Sand. Until she signs the way, oh let me find her way. Det var det look. Jeg håber, I kunne lide det. Og ja, det hedder som sagt Voluptuous Island. And I know I'll stay in love forever. I can no longer see.